Revolutionen. Et lige samfund. Moderne gennembrud var kommet for at blive. Opgør med kirke og religion var en del af den store forandring, som prydede Europa under det moderne gennembrud. Vi gik fra at være et traditionelt romantisk landbrugssamfund med naturen, religion, kirke og landbrug som kernerne, til at være et moderne og industrielt samfund med realisme, filosofi og ny teknologi som knudepunktet. Dette førte til det moderne gennembrud. Også den kulturelle overgang var markant. For mange nye forfattere kom til, og mange nye budskaber blev bragt. Det førte til meget ny litteratur, hvor det især var kirken og religionen, som var skydeskiven. Den realistiske tankegang satte kirker og troen på højere magter under pres, og her var Nietzsche en af hovedrolleindhaverne. Nietzsche mente, at vi skulle opføre os som selvstændige individer, og vi skulle dermed gøre op med de tidligere traditioner med at tro på det overnaturlige. Nietzsche konkretiserede vilje som vilje til magt. Viljen til at overstige sig selv, og ikke blot magte sin egen person, men hele verden. Viljen til magt er dermed viljen til at begribe verden, anlægge et perspektiv og blive sin egen skæbne, men også viljen til at frigøre sig fra de herskende værdier, og på den måde fortolke verden som et selvstændigt individ, hvad i den tid betød at gøre op med kirke og religion. Nietzsche mente nemlig, at Gud var død. Ifølge Nietzsche havde den seneste udvikling i den moderne videnskab og stigende adskillelse mellem de europæiske samfund dræbt den kristne Gud. Det havde tjent som grundlag for mening og værdi i Vesten i de foregående 1000 år. I det moderne gennembrud tog realisme og forskning over som grundlag for al mening og værdi i stedet for den kristne Gud. Nietzsche var også en af opfinderne af begrebet eksistentialisme, som er en filosofisk retning, der sætter individet i centrum. Marxisme er et udtryk for Karl Marx' analyse og kritik af kapitalismen, som er bygget på det samfundsøkonomiske system med privat ejendomsret og markedsøkonomi. Det begyndte Marx at analysere, og resultatet af det blev marxisme. Marxismen er Karl Marx' tanker om, hvordan verden hænger sammen. Tankerne udvikler sig til idéer, og idéer udvikler sig til den videnskabelige socialisme. En videreudvikling til de tidligere socialisters teorier om en anden samfundsopbygning end den kapitalistiske. Han trak socialismen op på et højere og mere videnskabeligt plan og kritiserede selvfornægtende tanker, som at man ville kunne ændre samfundet ved at tabe kapitalisterne til fornuft. Alle disse tanker, Karl Marx pludselig kom med, satte tanker i gang hos folk, specielt arbejderklassen. Deres stræben efter et bedre samfund blev pludselig sat på videnskabeligt grundlag og dermed en tand tættere på realitet. Karl Marx var meget enig med Ludwig Feuerbach, som især var kendt for sin teori om, at mennesket har skabt Gud i sit eget billede. Men Karl Marx tilføjede dog, at religionen var et udtryk for, hvor dårligt samfundet fungerede. Karl Marx betragtede religion som noget mennesket havde opfundet for at kunne holde ud at leve i et dårligt samfund, hvor mange blev undertrykt af overklassen.